Jeg står her som en skygge, en sorteringsmand og detektiv i skumringen af byens oversette hjørner, omgivet af skraldeposer, fyldt med glemt skrald og forkerte valg. En dåse, efterladt uden omtanke, en protest mod ordre og genbrug. Den burde være sorteret. Hvis stedet endte her på jorden, så var det bare et cigaretskod, der blev smidt væk. Jeg ved ikke, hvem der smidt den her, men jeg ved lige, hvem jeg skal spørge for at komme tættere på sønderen og på sandhed. Ved du, hvem der ikke har sorteret sit affald? Ja, det gør jeg. Men det kommer til at koste dig. Hør lige her engang. Jeg ved, du ved noget. Ja, Fortæl mig alt, hvad du ved. Det er Susanne. Susanne? Ja, hun gør det ofte nede ved maskinfabrikken. Maskinfabrikken? Ja. Susanne fra Maskinfabrikken? Ja. Kender du noget til den her? Ja, Gennemsigtige sorteringsregler. det var bare nemmere.